Goddag, det er Hermans Hjørne. Det er vores lokalhistoriske magasin, hvor vi fortæller om Gladsaxes historie. Vi er i øjeblikket ved den politiske historie, og der er vi kommet op til 1950. Og der skiftede man borgmester, eller som det hed i første omgang, sognerådsformand, der gik den gamle Willumsen, der havde siddet der i over 20 år, har rekorden, og han blev så efterfulgt af selvfølgelig en anden socialdemokrat, men en mere, skal vi sige, mere stilfærdig mand, en murer, der hed Åge Boring Hansen. Det var jo på et tidspunkt, hvor socialdemokraterne var lidt trængt, og de fik 8 mandater ud af 19. Og det vil sige, at de skulle have 2 mere for at få et flertal. Og det kunne de så få ved at alliere sig med. Dengang var der endnu en kommunist med. Og det var ellers der, hvor jo nu den kolde krig var begyndt, og der havde været kuppet i Tjekkoslovakiet og modsætningsforhold og stalinismen huserede. Så det var ikke særlig populært at være kommunist. Men der var altså en lokal mand her, en maskinarbejder, Peter Pedersen, som takket være personlige stemmer, tror jeg nok, vi kan sige, at det var hans mandat lige så meget, som det var partiets. Og man kan jo som kommunist ikke støtte en borgerlig side. Så der var tungen på vægtskålen, det var så en radikal. Det var en viseskoleinspektør, frøken Sylvia Høberg. Hende skal vi lige høre lidt om. Men hvis vi kigger på vores kongerække, hvad vi skal kalde det for, så har vi her denne Boring Hansen. Han var nummer 16 i rækken. Og det var på det tidspunkt, hvor man skiftede navn, og det var mere sådan, at bare udadtil, der var ikke noget særligt politisk i det, fra sognerådsformand til borgmester. Og der kan vi se, at det skiftede jo i 1913, hvor det tidligere havde været gårdejere, og alle sammen, der havde stået i spidsen, og nu var der så en maler, en bogtrykker, en cigarsorterer, og så en murer, Åge Boring Hansen. Han levede ikke så forfærdeligt længe, og var født i 96 og døde i 1962. Men han gik den her nær sagt sædvanlige vej, prægede skiftende samfund. Han var født i Vestjylland i Høng og arbejdede ved landbruget, og han var også mejeribrug, og så blev han murer i 1917. Og så gjorde han den socialdemokratiske karriere som vælgerforeningsformand og medlem af sygekassen og vurderingsmand og landvæsenskommissær og alle de der forskellige ting, som fører til, at man kommer i toppen. Men han var jo ikke en, der gjorde meget stads af sig selv. Og der var ikke et menneske, der havde hørt om Boring Hansen i Gladsaxe. Og det ændrede sig jo så, da han sad i 2 perioder, 58, og så var det jo, der skete noget, hvor en vis Erik Jakobsen kom på banen. Denne Sylvia Høberg, den radikale, hun var ikke sådan nogen større profileret kommunalpolitiker, men hun var
altså den første kvindelige skoleinspektør her. Og hun havde åbenbart en hel masse ekstra uddannelse ved siden af sin lærereksamen. Jeg kan nævne, at i hendes biografi står der, hun har årskursus. Det var noget folkeskolelærer, når de skulle efteruddanne sig. Så fik de sådan et årskursus på Danmarks Lærerhøjskole. Tysk og historie og svensk og engelsk og engelsk stil. Og så har hun været på gymnastikuddannelse og et schweizisk kursus arrangeret af Folkeforbundet. Hun har også studeret i Sverige og i England ved universitetet i Nottingham. Og så er hun medlem af forskellige menighedsråd og kirkekomité og i lærerforeningen. Så hun har haft mange hjerneildene, som man kan se, og hun blev meget gammel. Hun var født i 1903 og døde i år 2000. Men hun blev altså, da hendes periode her var ude, hun sad i to perioder, i 1950-58, og så i 57, der startede så Egård skole. Og det er jo den, vi nu, der nu hedder Gladsaxe skole, det er jo meget forvirrende, men Egård skole på hjørnet af Klausdals Brovej og Gladsaxe Møllevej. Og det er jo en meget moderne. Dengang var det jo der i 50'erne en meget opsigtsvækkende skole, fordi det var en etplans. Jeg tror, det var landets første etplans skole. Hun boede i det store, den store etageejendom på lige over på Bagsvær Hovedgade 52, lige over for Søndergaard Park. Mange tror, det er en institution, men det er altså almindelige lejligheder, hedder Bagsvær Hus. Og det er skægt, for så står der, at hun har adresse på Bagsvær Hovedgade 52 og sommeradresse på Gunnersvej 10. Og det er lidt skægt. Sommeradresse plejer man at være et sted på landet. Men hun er lige gået over gaden. Der ligger Gunnersvej en lille sidevej, og der har hun åbenbart haft sådan en lille kolonihavehus. Og hun havde sådan vist nok nogen lidt strikse gammeldags forestillinger om, hvordan børnene skulle være. Og når man ved, hvad der foregår på skolerne i vores dage, så var det her en anden stil. Den hed blandt venner bukke-neje-skolen. Der bukkede man. Drengene bukkede, og pigerne nejede, når de så deres lærerinde. Jeg har her en nekrolog over hende, skrevet af den gamle skoledirektør, Torkild Hansen. Og så kan jeg nævne det der med, at hun fik, han skriver blandt andet, hun fik sit drømmejob ved den nyopførte Egegårdsskole. Her skulle der ikke alene undervises, men også opdrages. Det kan jeg jo så grine lidt af, når man ved, hvordan det foregår i dag. Det havde høj prioritet hos lærerkorpset på Egegårdsskolen, ungdomszonen, eleverne imellem og i deres forhold til voksne, lå der et rimeligt niveau. Drenge og piger måtte, for at sige det kort, lære at bukke og neje. Og skolen hed i folkemunde Bukke-Neje
skolen. Og så tilføjer han Torkild Hansen, den gamle skoledirektør, for egen regning. Elevers adfærd er også et problem i den danske skole i dag. Og der kan man nok sige, at bukkeneje og det der med dis og høflighed, det er vist ikke rigtig i kurs. Men han skriver meget sødt om hende her. Sylvia Høberg har haft en lang og indholdsrig pensionisttilværelse. Hun havde venner både i ind- og udland, som hun ivrigt korresponderede med gennem mange år. Sylvia Høberg har levet et langt, godt og interessant liv til nytte og glæde for mange medmennesker. Hun var sine venners ven. Vi er mange, der med glæde vil mindes Sylvia Høberg. Nu skal jeg jo ikke nævne alle kommunalbestyrelsesmedlemmerne dengang, men jeg kan ikke lade være med at nævne en af de konservative, der hed Børge Madsen. Han var både vurderingsmand og murmester og statseksamineret ejendomsmæler. Og det fortælles der en hel masse om, og i den her biografi, men der står ikke, at det, der gjorde ham berømt, det var ikke ham selv, det var hans en kunde, han havde. Han fungerede altså både som murmester og som ejendomsmaler. For det var ham, der uden at vide af det, som konservativ kommunalpolitiker, skaffede Erhard Jacobsen bolig her i kommunen. Dengang da Erhard Jacobsen, der kommer vi selvfølgelig til, skulle være spidskandidat, så boede han her jo ikke, og det forudsættes jo naturligvis, når man er medlem af en kommunalbestyrelse, så skal man også bo i kommunen. Og de havde ingen bolig, og Erhard Jacobsen kunne jo nok have fået en gennem sine forbindelser i det de sociale boligbyggeri, men det var han godt klar over, at det ville der blive ballade om, hvis han gjorde. Så derfor så kiggede han i bladene og så, om der var nogle huse til salg eller til leje, som de kunne klare her familien i Gladsaxe. Og der var Erik Jacobsen jo kun almindelig ansat sekretær, som det hed i Statens Lignings Direktorat, og det var ikke sådan noget, der gav alverden, så de kunne ikke råd til at købe. Men så havde denne her Madsen, han havde åbenbart nogle rækkehuse, som han ville have solgt, men som han ikke kunne sælge, så lejede han dem ud i stedet for. Det var på Gamle Mosevej. Og der kom han altså til at skaffe, og det grinede man jo meget af, kom til at skaffe Erhard sin bolig. Så var det jo det år, hvor der var Retsforbundet. Retsforbundet fik 3 mandater ud af 19. Og det var jo noget, man gik bagover, benovelse over. Det var jo det, man kaldte et jordskredsvalg. Og ingen havde hørt ret meget til Retsforbundet. Og de havde jo, når de havde stillet op, så fik de ganske få procent af stemmerne, og nu sad de pludselig med 3 mandater. Og deres leder, gruppeformanden, der var en, der hed Fridtjof Mortensen, et meget hyggeligt og rart menneske med udpræget bornholmsk accent. Og så boede han på Gorkis Allé, lige ned til Gorki søen. Han blev meget gammel. Han var født i 1899 og døde i 1994. Men han kom ind og forsøgte så at påvirke udviklingen. Han har selv fortalt, at han forsøgte at overtale Frøken Høberg
en gang imellem til at gå imod Socialdemokraterne og få nogle borgerlige ting igennem. Men en af dem, der kom ind, det var en, der hed Gunnar Madsen, der var kommunelærer, som det hed, både på Daltoftevej. Og der var det pudsige ved det, at der både var en mand og en kone, der blev valgt på deres liste. Og af en eller anden mærkelig grund, så måtte man ikke, jeg ved ikke, hvad det havde med noget at gøre, hvad rave de andre folk, men det sådan var det, at man ikke, mand og kone, måtte ikke sidde sammen i en kommunalbestyrelse. Og så måtte de vige, så måtte konen vige for manden. Men jeg har her en nekrolog over hende. Hun blev også meget gammel. Hun var født i 1901 og døde i 1992. Det var en livlig dame. Her står der i nekrologen. Hun var den evigt engagerede og nærværende kraft i alle sine roller. Søsteren, modisten, pigen i huset, hustruen, moren, svigermoren, farmoren, veninden, vennen, retsstatskvinden, ret- og frihedskvinden, Henry George foreningskvinde, dansk kvindesamfundskvinde, kulturforbrugerkvinden, foredrags- og teatergængeren, den rejsende højskoleelev, demonstranten, tidsskriftholderen, 24 i alt, viste sammentællingen efter hendes død. Da hun døde mandag den 30. marts 1992, 90 et halvt år gammel, var det kroppen, der ikke længere kunne følge med. Sindet var ungt som altid. Vi glæder os på hendes vegne, og hun fik den værdige afslutning, som vi sidder og betød så meget for hende. Men på egne vegne sidder vi tilbage med et stort tomrum og afsavn. Finder fraværet af hende svært at bære. Det er skrevet af Henriette Madsen. Ellers har der jo været forskellige mystiske partier og små særlister. For eksempel forsøgte det danske naziparti i 1937 at stille op på første gang. Og der var jo nogen, der var meget betaget af Hitler og hans bevægelse, men det var altså ikke her i Gladsaxe, fordi kun opnåede 36 stemmer, og det var 0,8%. Så det var hurtigt overset, hvor mange tællinger Hitler havde her. Og så optrådte også noget, der hed en fælles borger- og grundejerliste. Og det må man også spørge sig selv om, om ikke der både var grundejere og borgere på i alle de andre partier. Den fik kun 104 stemmer, 2%. Så var et parti, der hed Dansk Samling, og det var et sådan nationalt religiøst parti, som engagerede sig den illegale bevægelse under krigen i modstandsbevægelsen, men altså også stillede op som et rigtigt parti, både under krigen og efter krigen, men de fik heller ikke ret meget. De fik kun 2,7. Og så var der jo altså dette retsforbund. Og der var folk jo altså ved at gå bagover, for vi i 1946, der fik de 1,5% af stemmerne, og det giver jo ikke noget. Og så fik de altså 4 år efter 14,8%. Men så røg de jo altså ud igen og kom
aldrig mere til. Så ja, det var altså på et tidspunkt her, hvor der var en vældig, vældig byggeaktivitet. Og der skal jeg love for, at de sociale boligselskaber, det var jo dem, der førte an. Næsten alt ledig jord her i efterkrigstiden, altså større parceller, blev købt af de forskellige GAB, altså Gladsaxe Almennyttige Boligselskab og Arbejdernes Boligselskab og Socialboligselskab og alle de der forskellige, og de byggede og byggede og byggede, og det startede allerede under krigen med rækkehusene i Vibevænget, og så gik det jo videre i efterkrigstiden med, jeg kan nævne sådan i Flæng, Mølleparken, Stengårds Vinge, Bindeledet, Højgårdsparken, Stengårdsparken, ved Fortet, ved Kirken, Pileparken, Søndergaard Park, og jeg kunne blive ved. Jeg er kommet op på i alt 41 forskellige ejendomme. Der nogle var jo ganske små, og nogle var meget større. Men det var alt sammen noget, der så skete her i Boring Hansens tid, og det var jo en meget voldsom udvikling, og det var også derfor, man så ville søge en akademiker til borgmester, fordi ellers gik det jo hele over på kommunaldirektøren, juristen, og han havde jo, sagde man, den uvane, at han sagde til borgmesteren, at du må ikke komme her hele dagen, du skal bare komme ved fyrtiden, så skal vi nok lægge papirerne frem til underskrift. Og det har Jørgen Jacobsen fortalt mig, han har aldrig sagt det offentligt, men privat har han sagt, at han den første dag, han kom på rådhuset som borgmester, så siger denne kommunaldirektør, Karl Sørensen, der var en meget bestemt herre, han sagde til herren, de kan bare komme her. Ved fyrtiden skal jeg nok skrive under. Nej, sagde han. De kan værsgo lægge alle sagerne ind til mig, så kalder jeg på dem, når jeg vil tale med dem. Og det kan man nok sige, at han blev knust og blev sådan puttet ind i sit eget gemak, og man var færdig med at spille konge, da han kom. Men indtil da, der havde han jo haft meget lidt spil. Og så har vi nu talt om nogle af de der mange, mange boligbyggerier, og så var der også mange vejanlæg. Og der har jeg interviewet blandt andet med Bøjl Hansen i 1952, hvor han fortæller, at der er kommet gang i arbejdet med gennemførelsen af Ringvej B3 i Buddinge. Og det er altså Gladsaxe Ringvej, eller B3, som kommer fra Herlev og Klostrup, og så altså kommer den her op og til os, og det var altså lige der midt i begyndelsen af 50'erne. Der var det så meningen, at den skulle have svinget ind over Rådhusområdet, og det kom den jo altså ikke til, for den skulle jo så fortsætte i Buddingevej, som slet ikke var dimensioneret, sådan som den øvrige del af ringvejen. Han skriver blandt andet her, eller fortæller, de sidste gamle huse på Buddinge Torv er faldet i disse dage. Og vi regner med at arbejde med vejomlægning og anlæg af den store rundkørsel, bliver færdig en gang til foråret. Det er altså 1953. Det er et arbejde, der følges med den største interesse,
Det bliver unægteligt også et nyt bybillede, der skabes her. Og det tør jeg nok sige, at der skulle man rigtig have tænkt sig om. Man udraderede den gamle, det sidste, der var tilbage af den gamle Buddinge by, og så kom jo hele Buddinge Center, som tog resten. Men det har man aldrig haft forståelse for, at der var lidt miljø i det. Så taler han om den såkaldte Hærvej. Og det er jo, eller var jo et omstridt punkt. Fordi det var tyskerne, der havde forlangt, at man skulle have en ny færgeforbindelse fra Tyskland til Danmark. Det var det, der vi i dag kender som Rødby Puttgarden. Og så skulle der være en jernbane og en. Her var en motorvej, der skulle bruges til, ja, den, man kaldte den Hærvej eller Tyskervejen, eller senere kaldte man den Statens Motorvej. Og det var altså en, der var anlagt med indblik på tyskernes behov. De skulle fragte deres militære sager op til Norge, og så skulle de altså have en hurtig gennemkørsel gennem Danmark, og så uden om København. Og der blev eksproprieret dengang. Der er mange, der kan fortælle, at der under krigen, der blev eksproprieret, man begyndte at lave volde og sådan noget til der, hvor der skulle være viadukter. Og det lå jo hen som et dejligt grønt område, hvor man kunne boldre sig. Der var en del huse, der røg med i købet der, og så bagefter, så tænkte man, hvad nu? Og her står der så, den så ofte omtalte Hærvej foreligger der stadig ingen afgørelse. Trods alle vores forestillinger i ministeriet om, hvor generende det er for udbygning af vores vejnet, at der stadig ikke er truffet nogen beslutning. Og det strittede man jo imod, men den kom jo, og man troede jo ikke, at bilismen skulle tage så voldsomt en fart, og nu ved vi, at den er jo lige blevet her i de sidste par år, blevet udvidet fra 4 spor til 6 spor. Og der er jo også køer ustandsligt, så om nogle år, så bliver det nok til 8 spor. Og så var der spørgsmålet om Ringvej B3 fra Buddinge til Lyngby, om den skulle gå i helt nyt tracé ind over området ved nuværende Rådhus og Kontorvej og den vej over, men det blev der altså ikke. Så, og så nævner han, der er opgaver nok, og kommunalbestyrelsen skal nok tage sig af det, som der står. Så fortæller han også, at nu er de ved at skulle have en ny rundsfløj. Og der startede man jo med en fløj vinkelret, den der er vinkelret på hovedgaden, og nu laver man så en, der er parallel med hovedgaden, altså den langs med i det, man så senere kaldte Rådhusparken. Den kom altså her i 1952. Med den eksplosive udvikling, hvor kommunen har oplevet, har det vist stået de fleste klart, at kommunens administration måtte have større plads. Og nu kommer den nye rådhusfløj. Vi regner med, at den er klar til indflytning først i det nye år. Det er altså i 53. Så. Og får vi 1600 ekstra kvadratmeter til disposition. Her skal skolevæsenet, socialforsorgen, folkeregister, kontorer og en
afdeling af kommunebiblioteket. Jeg synes, at den nye rådhusfløj præsenterer sig smukt med den særprægede facadebeklædning. Så har vi planer om senere for at opføre en fløj parallel med den første fløj. Det nye rådhus, således at de tre fløje danner rammen om en lille rådhushave. I den tredje fløj er det tanken at indrette politistation og postkontor. Men det må man nok sige, det blev jo aldrig sådan noget. Og så skulle vi helt op i 1980'erne, før der kom dette store byggeri, som ikke havde spurgt med hverken politi eller posthus at gøre. Så har vi i 1954, der var ikke mange ændringer, så kom Venstre ind med en enkelt mand, men ellers, der var stadigvæk ikke flertal, men det kunne man så få med fru Frøken Høberg. Så var der et nyt problem, nemlig om, hvordan man skulle forlænge de forskellige veje. Hareskovvejen, for eksempel. Nu hedder den Hillerød Motorvejen. Eller Borups Allés forlængelse. Eller Hovedvangen i Brønshøj området. Men det var jo anlagt eller udlagt før krigen og ikke gennemført. Der var bare nogle stier og grønne områder, og der kunne man jo cykle og lege og så videre. Det havde jeg selv været med til så tit dengang. Men nu skulle man forlænge den. For det første ud til Mørkhøj, og så videre ud efter mod Hareskoven. Og så var der for eksempel på Buddingevejen, som man har også gjort til Ringvej, der var det jo ikke særlig smart på en ringvej at have en jernbane med gammeldags bomme. Det var jo ved Buddinge station, der lå jo så der, hvor politigården ligger i dag, der var jo så Buddinge Kro. Men der var jo ustandsligt en flaske hals. Og så skulle man begynde at finde ud af, om skulle banen gå over, eller skulle den gå under vejen. Det endte jo med, at den gik over vejen, og så fik man en lille station under banen, ligesom i Lyngby. Og så var der selvfølgelig børnesituationer og boliger, og så kunne han sige i 1955, og vi den omegnskommune, der opførte det største antal boliger. Og så drømmer man om at få et statsgymnasium. Og det var jo lidt svært at forstå dengang, at det var to slags, eller tre slags gymnasier. Der var dels kommunale, og dels var der stats, og dels var der selvfølgelig private. Vi kender Bagsvær Korskole. Men her sigtede man mod et statsgymnasium. Og det var jo en mærkelig konstruktion, for alt højere undervisning, det styres jo af staten. Men nogle steder var altså kommunen ind som en mellem-instans, og nogle sagde, at det var det rene omsvæb. Først gik det fra undervisningsministeriet, sagerne gik de ud til kommunen, og så gik de ud til skolen. Men statsskolerne, de sorterede dem direkte. Og der var sådan lidt snopperi nu. Har jeg selv gået på en statsskole og været ansat på en statsskole? Det følte vi nok ikke var særlig fint og fornemt.
i min tid, men altså tidligere gik det for at være fint. Og det troede de, at det var naturligt her. Men der havde man altså Lyngby Statsskole, der lå ikke ret langt henne i retning af Lyngby på Buddingevej. Men så fik man et kommunalt gymnasium, og det lagde man så sammen med Buddinge Skole, et kæmpe kulturcenter, eller man havde nogle forestillinger. Så havde man altså to skoler, en gymnasieskole og en folkeskole i samme kompleks. Og det troede man var en vældig idé, og det var der åbenbart ikke. Og så det tredje, det var, at så kom Gladsaxe Teater, da det så kom på banen. Så huggede de den aula, som de to skoler skulle have brugt til almindelige forsamlinger, eksamener og skolekomedier og sådan noget. Hvad man ellers bruger en aula til på en skole, den blev så snuppet af Gladsaxe Teater. Men man forestillede sig, at der skulle være et kulturcenter og en biograf og et bibliotek. Og det var alt sammen noget, som ikke blev til noget. Og så håbede man, at der kunne komme en bane hertil. Og det var så drømmen om, at Slangerbanen skulle blive elektrificeret. Det blev den jo først op i 70'erne, så det var fremtidsmusik. Men man har lagt nogle arealer ud oppe ved Søborg Torv, langs med Søborg Parkallé, hvor der er lagt ud til bane. Der skulle så komme et S-tog, der skulle op til Høje Gladsaxe. Men det var alt sammen noget, som vi ikke har noget med at gøre. Det er væk og borte. Da Gladsaxe Gymnasium blev stiftet her, eller åbnet i 1956, så var der nogen, der tænkte på, når nu de første studenter kommer, så er der jo tradition for, at man kører rundt. I gamle dage var det jo hestevogn, det er man vist nok gået fra, men i hele Storkøbenhavn, der tog man jo ind på Kongens Nytorv og dansede om hesten, altså rytterstatuen midt på Kongens Nytorv. Og det var der så nogle lokale folk, der sagde, det skal vi ikke, vi skal have et lokalt sted. Og det var der så en meget velstående snedkermester på Madsen, som også var kommunalpolitiker og havde et stort snedkeri. Og det var sådan en lille iværksætter, hans far startede med en lille baghave i Semmelagerløs Allé, og så senere så købte han op i nogle nærliggende villagrunder, og så havde han et kæmpe stort snedkeri, og det flyttede sig ud der, hvor der nu er ungdomsskole, eller har været, på hjørnet af Gladsaxevej og Vandtårnsvej. Han var åbenbart meget velstående, for han sagde til kommunen, nu forærer jeg jer en skulptur, der kan stå i Rådhushaven, og det er så den, de skal danse om. Og det var en nøgen ung kvinde af en billedunger, der hedder Anker Hoffmann, og nogen kalder det Gladsaxepigen, og nogen kalder det den afklædte skatteyder. Men det er noget af det smukkeste, synes jeg, der er. Nu er der så mange grimme sådan noget metalstaver, der jeg står rundt omkring. Her har vi en virkelig smuk sag. Og den er nu blevet der fast tradition for, at Gladsaxepigen, det er der, man danser. Der står borgmesteren og serverer en lille forfriskning til studenterne. Og det, synes jeg, er en god idé. En af de andre medlemmer på det her tidspunkt, det var en translatør, der hed
Elenius Kok. Og han havde, som mange andre, en karriere i fagbevægelsen. Han var altså uddannet translatør i tysk og forskellige kontorstillinger, og så kom han altså ind i Dansk Arbejdsmandsforbund, og det er det, der senere hed SID, Specialarbejderforbund, og nu hedder det vist 3F, og han har været DSU og DUI og HK og alle de der ting, som hører med i den socialdemokratiske karriere. Men han var med til at redigere en blad, der hed, først hed det Forældrerådstidende, og så senere kom det til at hedde Skoletilsynet. Og derefter fulgte min mor ham, og fik ham til at skrive om Stengård Skole, blandt andet. Han boede selv på Triumfvej lige overfor. Men han fortæller, at man var meget, meget presset. Han skriver her, det er 1953, omegnskommunernes store vækst skaber fortvivlede skoleforhold. Og det er, bruger han som eksempel i Stengårds skole, som var planlagt allerede før sidste krig, som der står altså 2. verdenskrig. Krigen og materialevanskelighederne satte en stopper for planernes realisering. Efter krigen kom der så vanskeligheder med at skaffe kapital, og ikke før i 1950 stod de første lokaler færdige. Året efter var de fleste normalklasser færdige, men først i 1952 var skolen endelig helt færdig. Men elevtallet var allerede svulmet op til 1275 på en skole, som var beregnet til 900 elever. Og det kan man jo godt se, at det var helt, helt, og det er der mange, der kan fortælle om, om hvordan man havde barakker og rengøringslokaler og alt muligt. Men det var jo dengang, der var et vældigt boom af børn. Det er jo så taget af, men dengang så havde man en sådan lille pussy omtale af de her børn. Det var mørkelægningsbørn. Under krigen var der samtidig udgangsforbud, og der var i hvert fald mørkelægning. Altså, hvad skulle folk så hygge sig med, så fik de små basser ud af det. Så har vi et tilbageblik. En af dem, der var med i kommunalbestyrelsen allerlængst, det var Nanna Rasmussen. Der er mange, der husker hende, om ikke for andet, så fordi der er en klub, pensionistklub, der netop opkaldt efter hende, Nana-klubben. Hun blev meget gammel. Hun var født i år 1900 og døde i 1995. Og hun var utrolig energisk også. Hun sad i kommunalbestyrelsen fra 1954 til 70 og yderligere i amtsrådet 1958 til 70. Hun var gift med en murer, der uddannede sig til bygningskonstruktør. Og de spinkede og sparede, fortæller hun, fordi de gerne ville have eget hus. Og de købte en grund på Taksvej 3. Taksvej altså lige ved hjørnet af hovedgaden. Og så fik de hus i 1932.
Hun fortæller så, hvordan manden der havde, men der var mange selvbyggere, og det var ofte beskedne træhuse, nærmest skure, og det var jo sådan nogen, som der står. Nogle brugte en overflytte ud i en beboelsesvogn om natten, og næste gang var de ved at bygge. Og det var så hendes baggrund for, at hun lavede et radioforedrag. Et hus ved en lille henrivende vej. Hun var selv kun så uddannet, og så var det, hun fik via sine forbindelser en stilling på rådhuset. Fortæller hun her. Et af sognerådets daværende socialdemokratiske medlemmer, der L.P. Larsen, han sagde til en dag til min mand, kan din kone ikke skrive på maskine? Jo, det kunne hun da. For han skulle skaffe en vikar til bygningsinspektoratet. Og der kom hun så ind og sad der og var der i mange år. Så blev hun jo. Så blev hun med en hel masse socialdemokratiske poster, og hun fortæller om, at hun blev så opstillet og var glad for 16 år i kommunalbestyrelsen og 12 år i amtsrådet, og hun var jo blandt andet socialudvalgsformand og meget god til det, sådan at hun blev sådan lidt af en legende. Og der står en meget smuk nekrolog over hende her, da hun døde. Prioriterede arbejde med mennesker højst. Og der står så blandt andet, faderen døde kort efter, når Nanna Rasmussen var født, og hendes mor sad tilbage med en børneflok på 6. Det var under trange kår, hvor Nanna Rasmussen og hendes 5 søskende voksede op i et lille arbejderhjem i Horsens. Hjemmet var fattig, men så skriver hun, eller har sagt ved et interview, man også kan være uden penge og alligevel rig. Vort hjem var rigt på mange ting. Mor var enestående til at holde sammen for familien. Det var dejlige børne- og ungdomsår. Og hun har jo lavet løst, der var på det tidspunkt, hvor der virkelig var gang i både børneinstitutionerne og ældreinstitutionerne. Og så vil jeg gerne sige noget om her, hvor der rigtig sker noget. For så kom der en meget alvorlig, jeg vil ikke sige alvorlig, en alvorlig sag, men der stod så forud for valget i 1958, der stod man uden nogen spidskandidat. Og det var noget, hvor man spurgte i øst og vest, og ham, som man troede, ville efterfølge viceborgmesteren Degenkolb, han meldte fra og sagde, det kan jeg altså ikke overkomme, han var ikke så rask. Og så bagefter spurgte man jo selvfølgelig rundt i vælgerforeningerne, og der var ikke nogen. Og så gik man ind til Christiansborg og sagde, kan I ikke skaffe os en, der kan holde på det socialdemokratiske flertal? Man var blevet bange. Man var blevet bange, fordi man havde set i Lyngby-Taarbæk, i nabokommunen, som ellers var meget parallel her til os. Vi så, at Gladsaxe Kommune fik socialdemokratisk flertal i 1913,
Og det var lige præcis det samme, der var sket i Lyngby-Taarbæk Kommune. Og der havde man en, der var selvfølgelig forskellige, men en af dem, der var mest markant, det var ham, der hed Ingvar Nørgaard. Og han var kendt for altså dels sin lokalhistoriske indsats, og så havde han jo en far, der, eller en søn, undskyld. Faren hed Ingvar, og sønnen hed Ivar. Ivar Nørgaard, og han var jo kendt socialdemokratisk minister i lange tider, og boede jo så i øvrigt her i kommunen. Denne Ingvar Nørgaard, han blev altså slået af pinden, og det var i 1950. Der var Lyngby-Taarbæk åbenbart blevet en mere borgerlig kommune. Der var kommet mange pæne små villager i Virum og Sogn fri, og så havde man jo også været i kontakt med Gladsaxe, med Københavns Kommune, som havde købt 13 bondegårde op i Lyngby Kommune med henblik på indlemmelse. Så kom der altså efter 37 års socialdemokratisk styre, kom konservative til. Det var en, der hed Poul Finneberg. Og det gav naturligvis nervøse trækninger, fordi Gladsaxe var jo også sådan en kommune, der havde socialdemokrater, og så også selvfølgelig borgerlige, og der blev flere og flere borgerlige. Så derfor galt det om at finde en, der kunne holde fast på det socialdemokratiske flertal. Og så var det, man gik ud i landet, havde jeg nær sagt, så fik man Erhard Jacobsen. Og det var jo noget af en gyser, fordi for det første boede Erhard Jacobsen jo ikke i kommunen. Han skulle så have en bogpæl, og det fik han altså så via denne konservative kommunalpolitiker, Børge Madsen. Men det var ikke sådan den succes, man troede, for de gik tilbage og tabte et mandat, og så var de på 8, og der var 19 dengang. Det vil sige, der skulle være 10 mand til at lave et flertal. De konservative havde 7, og Venstre havde 1. Nej, de havde 2, undskyld. De havde vundet 1, ja. De havde 2. Det vil sige, der var 7 konservative og 2 Venstre. Og på den røde side, der var så socialdemokrater og 1 kommunist. Og kommunisten kunne man jo ikke drømme om, ville stemme på en borgerlig. Så der stod altså 9 plus 9. Og så stod den radikale. Det var en ny mand, der var kommet. Det var en kendt polit, Hans H. Nielsen, der var ekspeditionssekretær. Han var ansat på Københavns Rådhus. Man var faktisk startet som typograf, og så han altså læst til student og læst til kant polit. Og han var studiekammerat med Erhard Jacobsen. Det var jo meget skægt. Og der var så en kæmpe, sådan, det har vi jo nu set så mange andre steder også, en balancekunst, hvor selvfølgelig begge parter ville prøve på at få overtalt den radikale til at komme over på deres side. Og denne Hans Nielsen, han havde sagt til de borgerlige, at hvis de kunne stille med en ordentlig og kvalificeret kandidat, så
skulle han overveje at stemme på en borgerlig. Han synes, at den borgerlige vise, første viceborgmester dengang, han handelsgartner Jørgen Jørgensen, at han var meget rar, men han var et brøllehoved, og han vidste ikke ret meget om politik. Han var sikkert en god handelsgartner, men altså som borgmester var han helt umulig. Så sagde denne radikale, hvis I kan stille den borgerlige, det kunne også være en venstremand, han havde peget på, hvis de borgerlige kunne stille med en kandidat, som han kunne godkende, så kunne han godt slutte sig til den side. Og der var altså de konservative så stædige, at de sagde nej, det kan være enten Jørgen Jørgensen eller ingen. Så der kunne vi altså have fået det her systemskifte, når så mange der har talt om siden dengang i 1913. Det var udelukkende den konservative stædighed, der bevirkede, at den radikale sagde, okay, så tager vi æret, men så bliver det på mine betingelser. Der havde han så forskellige betingelser, og en af dem var, at man skulle sprede magten, altså det der med at konstituere sig bredt. Og det er jo det, man også har diskuteret. Senere hen skal det kun være den sejrende gruppe, der har indflydelsen, eller skal man også give nogle indflydelsesrige poster til andre partier. Det var en af de radikale mærkesager, og det er altså det, man kalder det samarbejdende folkestyre. Og det, sådan blev det. Men det var jo en æret, som meget, meget hurtigt fik en dominerende plads. Det øjeblik, han sat sig i stolen, så stod der noget om Gladsaxe i alle landets medier. Og han satte sig for, og han sad jo altså i 16 år, fra 1958 til 1974, og det må man nok sige er lidt af en rekord her i landet, og så stod der noget, det sagde sådan i spøg, nu skal der stå noget om Gladsaxe i alle landets aviser hver dag. Det var jo nok pral, men i betragtning af, at man havde dengang 3.000 cirka kommuner, så var det en meget stor sag, at man havde en borgmester, der var landskendt. Og så var der jo alle de store byggerier og store anlæg og borgmesterkæder, altså noget, det kommer vi så til næste gang. Og så skal vi jo lige sige, at nogle harcelerede over, at Erik Jacobsen var kommet ind udefra, men han havde jo altså tilbragt hele sin ungdom her, og det skal vi også høre om næste gang. Tak fordi I lyttede med. Det var vores lokalhistoriske magasin, Hermans Hjørne. Tak for i dag.